Ja. Ja, så kører vi. Hvad er det for en smil der? Du håber bare på at falde. Hvad siger du? Hvordan har du det inden løbet her, Frida? Jeg har det ikke så godt. Hvad sker der? Jeg er klar, jeg er klar. Jonathan, du er happy altid, ikke? Jo. Ja. Nu skal du tage bakkerne, Marie. Ja, luller. Skal du have lidt ventilation? Nej. Hvad har du lavet dog? Den har jeg så kunne have den under min cykelhjelm, og så kan vi Nu har du fået. Ja, her bliver han. Kig på vores med. Ja, det er film her. Ja. Der får dig glat i svinget. Der er glat i svinget, Jonathan. Godt, Jonas. Godt det der. Godt løbet derude. Der kommer Frida ind. Godt løbet, Frida. Så med godt tempo. Gør vi ja. Lad os prøve i svinget, der er glat. Min. God tur. Ja. Husk næste gang, må du ikke cykle i skiftzonen. Jakub, ja. Godt, Frida. God tur derudad. Giv den gas. Du må ikke cykle herinde. Du må ikke cykle herinde i løbezonen. Det er godt. Man skal lige lære det hele. God tur, Marie. Helle! Så er gangsteren klar. Jeg 10 km nu. Pas. Ja, husk. Nej, til højre. Husk, at du ikke må løbe af cykel her. Det er godt, det der. Godt kørt. Har du overhældet Jonathan? Kom hen, Frida. Hold tempo, Frida. Godt, gennem noget. Godt kørt. Bare bliv ved. Og så Maria! Godt kørt, Marie. Sådan. God stil. Stille og roligt, Pernille. Godt kørt, Pernille.
Jo, på sådan 100 meter. Det var ikke værre end det. Nej. Men en god oplevelse. Yes. Det er så meget hyggeligt. Jeg har slet ikke fanget dig på vejen. Det må være sådan en by. Godt, Jonas! Hej faktisk til Pernille. Sådan. Pernille løber der. Har vi også i mål. Hej faktisk på dem. Godt, Frida. High five. Så. Var det en god rute? Jeg har fyldt op på tanken. Så godt gået det her. Forløb, hvad siger du, hvordan har du det?